Velkommen til Mad til Hverdag. Vi er et kæmpe køkken, der laver mad til hjemmeboende og til plejecentre. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer, hvad det er, vi laver herinde. Så kom med. I kommer ikke lige med herinde, fordi jeg skal lige have noget arbejdstøj på. Så er jeg klar, og det håber jeg også, I er. Kom, lad os gå ud, hvor magien den sker. Vi starter i vores grøntrum, hvor Maiken er i gang med at ordne vores grøntsager, eller nogle af dem. Vi har både store pander, vi har store gipssteger, og i dag der steger vi 850 nakkekoteletter. I køkkenet har vi selvfølgelig også vores eget bageri, hvor Dina er i gang med at lave gulerodskager. Det her, det er vores store gryder. Og Lis, hvad er du i gang med at lave herude? Jeg er i gang med at lave karrysovs til beriget. Nu står vi i diæten, og her laver vi mad til de borgere, der har allergi, eller til de borgere, der har tykke- og synkebesvær. Vi laver al vores mad fra bunden, så vi smager til, og vi udvikler hele tiden på vores opskrifter, sådan, så vi altid er med på beatet, som man jo siger. En masse ovne, og vi har kølerum og blæserkølere. Men lad os gå ned og hilse på vores opvask. Det her det er en masse, der faktisk står i opvasken. Ja. Så hvad skal vi her? Det er stativer, borde og alt midt imellem. Alt store. Alt det store? Alt det store. Okay. Og så hører I musik? Så hører vi musik hele tiden og altid. Altid? Det her, det er vores pakkeri. Vi har jo givet vores maskiner navne, så vi alle sammen ved, hvad det er, vi taler om, når vi snakker rundt i hele huset. Så lige nu står vi i det rum, der hedder Bertha. Og inde ved siden af, der er det lillebror. Fordi han kom efter Bertha. Det her, det er vores kolde afdeling. Der er de ved at pakke noget salat, kan jeg se. Som er blevet pakket på Edith. Så vi har Bertha, og vi har lillebror, og vi har Edith. Der er 2,6 grader lige nu. Og det er ret koldt i t-shirt. Men det er vores pluklager, hvor vi pakker til vores chauffører. Og så bliver vores varer kørt herud. Alt det, vi har plukket. Og så kommer vores chauffører og henter det herfra. Vi kører ud med varerne til vores borgere i de her biler. Mad til hver dag biler. Udover vores køkken, så har vi vores administration, hvor de planlægger og bestiller varer, og de laver også en masse andre ting. Lad os gå ud og hilse på Jytte. Jytte, hvad laver du herude? Jeg sidder klar ved telefonen, når vores kunder ringer, og så har jeg kontakten til visitationen af vores samarbejdspartnere. Vil I gerne se mere fra vores verden, så hop ind på vores Facebook-side, Mad til Hverdag, og så del med dine venner. Og hvis der er noget, I sidder derude og tænker, at I godt kunne tænke jer at vide noget om, så kommenter hernede under, så vil vi se, om vi kan finde ud af det.